fint forud her. Det er ikke andet end kameler og biler og mayhem her. Hvorfor er det så utydeligt? Den er virkelig utydeligt. Nu kom den. Kan jeg ikke lade mig køre så stærkt, så vi også lige kan se de der søde kameler? Nå, nej, hvor er den mørk, den der, hva'? Ja, den er flot. Det er en nære-kamel. Det er det godt nok. Hvor er vi henne? Vi er Abu Dhabi. Syd for Abu Dhabi. På Kamelfestival. Det er lige præcis det. Og jeg er nødt til at holde øje med trafikken, så jeg ikke tale så meget, fordi det er ligesom at være et motocrossløb. Nå. Altså, vi er alle sammen her. Er det noget at gøre med, at man ikke er så god til det der multitasking, som du kalder det? Pas nu på her. Der er ingen grund til at køre så stærkt, vel? Fister. Prøv at overleve. Nej, du gør det. Var det dig, der bøvsede? Eller var det en kamel? Jeg har da ikke sagt noget. Ja, så er der en kamel, der bøvsede. Ej, prøv at se alle de der kamelunker derovre. Nå, hvor er de søde. Men jeg synes, du kører alt. Hvor jeg ikke forstår, hvorfor. Prøv at tjekke, hvad der sker omkring Du mig. kan sgu ikke køre af, Jude. Jeg kan ikke blive ramt på begge sider på en gang. Så det mindste skal jeg nøjes med en side, skal vi køre nedad i. Du skal altså... Ved du hvad, Lea? Hvis du nogensinde ser det her, så giver jeg dig ret. Jude kører... Au! Au! Kører ganske fint og dejligt. Jude kører elendigt bil. Elendigt. Og jeg siger det lige igen. Elendigt. Der er prøv at filme det her cirkus her. Hej! Prøv at filme det her cirkus af biler her. Jeg filmer jo. Det er ligesom, der er ikke noget med at køre til venstre eller højre. Det er sådan ligesom at køre, hvor du har lyst til. Ja, jeg filmer alt det, jeg kan. Ej, prøv at se, den er flot. Og så har vi lidt begyndende solnedgang herovre. Smukt. Øj, han var godt nok tynd. Han gik faktisk ligesom en kamel, ham der. Det er måske fordi, at han skal være venner med dem. Jeg tror, det er fordi, han har rigtig mange. Prøv at se. Jeg kan se noget. Jeg er glad for, at du filmer. De er meget mørke. Ja, meget. Men derovre er der nogle lys. Ej, der er også en lys øje. Ej, hvor er den fin. Nå. Den er godt nok pæn. Ja, men man kan ikke rigtig se det på kameraet her, fordi at... Ui. Fordi at... Det der er lejrene. Der er biler. Jamen, det er ikke bilerne, du, der er interessante. Det er kamelerne. Jeg er i gang med at køre bil. Jeg kan ikke multitaske, har jeg lige hørt noget om. Så jeg er nødt til at fokusere på de biler, der er. Så jeg ikke rammer et eller andet. Så kan jeg måske få et glimt af en kamel af til, hvis jeg er heldig får lov at se den her video, du er gang med at optage. Så er du også heldig. Nå, se en babykamel. Ja, igen. Den blev kastet op på. Hvad for noget? Den var hvid overhovedet fra sin mor. Ej, den har drukket mælk, det er derfor. Ja, fordi hvad er det, der sker her i morgen? Er det ikke mælkekonkurrence der i morgen? Pas lige på. Hvor er det godt. Men jeg Hej. Hej. Så vi vil gerne parkere bilen her. Det er svært at Har regne du ud tænkt på. dig at gå rundt her? Ja. Jo, men kan vi ikke gå sådan, altså... Jamen det er selvfølgelig også fint. Jeg skal have jeans på, det kan jeg godt mærke. Og en trøje. Vi er jo i ørkenen. Øj, den er for plastikkirurgi, den der. Ej, det er gaffatape, eller hvad? Hvad sker der for den? Nej, det er bare fordi glinter. Nå, det er sådan noget på fint. Den har nok været med i beauty contest. Jeg har engang set noget lignende her i Afrika. Ja, fordi du har været i Afrika så mange gange, ikke? Nej, for en videofilm af kaos på vejene. Nå. Nej, men det her, det er ligesom at være i Indien. Det der, de der huller der, det er ikke godt for den her bil her. Nej, men det er derfor, vi kører stille og roligt, se. De er søde. Ej, den der både skider på dig. Ej, for helvede. Ups, der er modkørende biler og modkørende kameler. Shit. Jeg var skrækket. Åh, hvor godt. Øj, den skal prøv at se den der. Ej, hvor er det godt. Nej, prøv at se. Jamen, prøv lige at se. Den der, hvordan er den? Ja, den vil ikke gå mere. Den har stået i strække. Du kan bare glemme det, siger den til ham. Jeg gør det ikke. Den er gal. Han er gal, ham der. Det er frøde mund, er det ikke? Han er rigtig gal.
Nå, prøv at se den her. Hvor er den flot. Udover det savn der over det hele. Prøv at se, hvordan de står over for hinanden. De er uvenner, de to. Det er nok noget af det mest sindssyge bilkørsel længe det her. Hvordan? Var det sindssygt det der, hvordan de står sådan der? Jeg har aldrig set kamel stå sådan på bagbenene. Jeg tror, de er så uvenner, de vil i kamp, de to. Det er to hanner, du. Parkerer vi den her pestpot? Det ved jeg ikke. Det er jo en pestpotparkering deroppe foran. Ej, prøv at se det her landskab. Skal vi køre lige over en elefantbæg? Jeg tror altså ikke, det er elefantbæg, hvis der er noget, hvis Nej, kamel bag. Det er jo den størrelse. Ej, der er mange. Ej, prøv at se den der familiefoto. Det ligner den der rosa, vi så tidligere. Ej, stop. Jeg vil lige tage billeder af det. Er vi nogen bagved os? Ja. Lav lige den der. Nå. Ej, hvor er de lys, hva'? Nå, jeg tror stadig, de filmer måske. Bye. Sådan der. Har lugter lidt af kamel, ikke? Det var lidt. Ikke meget. Det er helt utroligt. Jeg tror, jeg slukker nu, så må vi finde